Hallo, så god goddag og velkommen til endnu en Roblox video. Mit navn er Tonskjold, og i dag der skal vi simpelthen spille en obby, der hedder Crazy Bank Heist Obby. Og den her Crazy Bank Heist Obby, den ser rimelig cool ud. Jeg ved tilfældigvis, at Komkine han har, spillet den for nogle dage siden, i hvert fald nu var jeg optagning også. Og som I ser, så har jeg set den lidt igennem. Og jeg lå ikke rigtig mærke til, hvor mange gange han døde. Men jeg tænker lidt, det kunne være en sjov lille sådan udfordring til mig selv. At se, om jeg kan dø mindre gange end ham. Bare sådan for sjov skyld. Så hvis I derude gerne vil sådan afgøre, hvem der dør sådan mindst gange, ikke også? Så det, I skal gøre, det er at se den her video. Med hvad hedder det, hvor jeg klarer den her Crazy Bank Heist op i. Og så lige lægge mærke til, hvor mange gange jeg dør. Og så bagefter, så går over til på Kinks kanal, hvis I ikke har set den der endnu. Og så, hvad hedder det, så lidt lille mærke til, hvor mange gange han dør. Fordi jeg personligt har ingen anelse om, hvor mange gange han dør i den oppe der. Så det kunne være en sjov lille, hvad skal man sige, sjov lille konkurrence, kan man. Jeg ved ikke rigtigt, om man kan kalde en konkurrence, vel. Men det vil være en sjov lille ting i hvert fald lige at gøre. Bare for sjov skyld. Bare sådan en udfordring til mig selv-agtig. Og så er det jer, der afgør derude, hvem der ligesom døde flest gange, ikke også? Så husk lige at skrive ned i kommentarfeltet, hvor mange af jer døde i forhold til Komkine. Og jeg linker selvfølgelig også til hans video nede i beskrivelsen, så I direkte kan gå derover bagefter og se den. Men lad os da bare komme ind i det. Det er noget med, at vi sådan skal røve. Eller sådan. Det er noget med, at vi skal lave bank heist, og det ikke går så forfærdeligt godt. Som I kan se, så er der noget boss og det hele, og jeg glæder mig så meget til at komme ind i det, mand. Nu vil jeg simpelthen komme midt ind i det gutter og gutinder, og prøve lige at se, hvad der er, der bag mig med. Der er sådan en bil, sådan en varevogn med en radar ovenpå og alt muligt, og det ser rimelig cool ud. Og til dagens obby, så har jeg selvfølgelig forberedt mig. Jeg har shiftlock på, så hvad er der noget heroppe? Jeg har shiftlock til, så hvis vi skal. Oj, om jeg lige fik sådan en der, Det er nemlig noget med, at man ligesom skal samle sådan nogle Roblox coins, men det tænker jeg ikke rigtigt. Okay, hvad er det her for noget? Hey Torten, mit navn det er Sam. Jamen halløj, så vi bliver bare smidt direkte ind i det. Oj. Så den her bank, den ligesom en smule foran. Det er bare i orden, det er bare i orden. Husk at collecte en masse Demsidutter tokens. Ja, det er bare i orden. Oj. Så det vi skal gøre i denne episode her, det er simpelthen, vi skal bryde ind i en bank. Vi skal bryde ind i en bank. Og jeg ved ikke rigtigt, kan man sådan stå her for at gøre et eller andet, eller. Okay, det kunne man godt. Det kunne man godt. Oj, der står mange liv, jeg har. Okay, nice. Der står block detector, teleporter, invincible. Ved du hvad, alt det der, det har vi ikke brug for. Det har vi ikke brug for. Øj. Så lad os se her. Vi har 10 liv, kan vi se her over i venstre side. Okay, aha. Hvad er det for noget? Kan vi komme ind her? Ja. Hvad er der herinde? Der er en butik. Jamen, det er da bare dejligt. Øj, der er endnu en af de her Roblox coins her. Jeg har set sådan nogenlunde starten af. Eller jeg så lidt mere end starten af Komkines video, ikke også? Men jeg lå ikke mærke til, hvor mange gange han døde. Og det var vist noget med, at han gik herover til det der arbejder. Jeg er ikke sikker. Den her subway, den er under construction. Du er ikke en arbejder, så væk med dig. Øj, så jeg tror lidt. Der står, at vi ligesom skal gå til shoppen for at få en bedre uniform. Var det her deres shoppen? Det var det jo vist tøjpolitikken. Jamen, så lad os prøve at komme herind. Halløjse med dig. Ja, okay. så er jeg lige der, mand. Hun booster bare boble. Blup. Okay, så vi skal have en constructor-uniform. Jeg ved ikke rigtigt, virker en politiuniform? Ved hvad? Vi tester det. Vi tester, om politiuniform virker. Jeg ser meget bedre ud i politiuniform. Nu ser vi lige, om det virker, fordi ellers så siger han bare, ej, du skal være en constructor-uniform. Det kan jeg love dig for, jeg er politiet, man. Okay, så jeg siger, virker en politiuniform? Halløjse. Nej, det virker ikke. Okay, så den der subway, den er under konstruktion. Hvis du ikke er en arbejder, så skal du bare væk med dig. Nå, okay. Så vi skal hen til butikken igen og skaffe en builder uniform. Det er jo sagt. Eller en constructor uniform. Det er jo sagtens gør. Aha. Det er vist denne her. Jeg forstår ikke rigtigt, hvorfor. Ej, jeg ser da også mega godt ud i den der, altså. Jeg forstår ikke rigtigt, hvorfor man ikke sådan har hat på sådan en construction helmet. Så en sikkerhedshjelm. Ja. Halløjse. Du skal til arbejde. Hurtigt, skynd dig. Hurtigt muligt. Ja, okay. Det er bare i orden. Det er bare et slap af, mester. Nej. Nå, okay, jeg går sidelæns ned, det er da også bare i orden. Oj, så nu er vi så langt. Oj, der er alle mulige coins, eller alle mulige, de har dem så alle mulige vejen, men jeg tror ikke rigtigt. Au! Nej. Jeg er allerede død én gang. Nej, det skete ikke, jeg er allerede død én gang.
Okay, så jeg tror, vi skal keycard af en art. Okay, speedrun 4. Kan man komme derind? Nej, der er låst. Okay, der er låst. Så vi skal have fundet et keycard på en eller anden... Oj, jajs, hvor en Yankee bar var det stort, mand. Og der er et slot og alt muligt. Jeg tror, det er den her vej, keycard er. Hvis jeg skulle have en lille anelse omkring, hvordan Obbier de fungerer. Og det gør jeg, fordi jeg er jo... Jeg har mester til Obbiers jo. Okay, sådan. Nu holder jeg munden med, du mister til Obbier, mand. Du har lige været død igen, mand. Hej, det der, det er... hvad er nu, han hedder? Jeg ved godt, hvem det er. Jeg ved, ja, 100p. Jeg ved godt, hvem det er, men jeg kan bare ikke huske, hvad det hedder. Okay. Dennis Daly, eller sådan noget, hedder han vist. Ja, over her. Mm-hmm. Nu har vi simpelthen taget båden. Oj, hvad er det her? Oj. Endnu et Roblox-ikon, man. Nice. Og så over her. Ja, Over her. Ja, oj, vi gør det. Vi gør det, man. Jeg tror, hvis man hopper herop, så... Nej, okay, jeg troede lidt, så vil der være endnu en Roblox-ting. Det var der ikke. Ja, 100p, lad os prøve at gå ind. Okay, hvad er det for noget? Okay, hvad er det her for et sted? Et underjordisk tempel? Åh, nej. Okay. Ja. Og jeg prøver lige at se, hvor vanvittigt. Okay. Jeg har to døde allerede nu. Det kan simpelthen ikke passe. Jeg må ikke løbe ud for liv. Okay, så den der op i den er altså meget, meget svær, end jeg troede, mand. Prøv lige at overveje, hvor sværen. Okay, så den der, den går ind, ud, ind. Ja. Den er en lille snyder af den, mand. Den er en lille snyder. Ej. Okay, så er jeg allerede en smule bagud, tror jeg. Jeg tror rimelig meget, jeg er en smule bagud. Jeg skal indhente nogle pointe af. Det går simpelthen ikke, det der. Oj, altså. Sådan er. Ja, aha. Okay, vi gør det. Så derover. Jeg tænker ikke, vi skal gå efter alle de der Roblox-ikoner der, fordi jeg har jo allerede gået forbi nogen, så der er ingen grund til at gå forbi sådan, eller der er ingen grund til at tage flere jo. Okay, hvorfor er der et keycard så langt nede? Oj, om der er en dør, der lige åbnet. Oj! Hvem våger sådan og forstyrrer mig i min søvn? Nej, er du ude på at stjæle min skat? Ja, det kan jeg love dig for, ja. Hvad er det for noget? Jeg tror, vi skal ældre med den der. Så lad os lige se her. Vi kan ikke komme over her. Jeg tror lidt, det der, hvor vi skal over. Og så, der er flere af de der måleskiver der. Der er også en derop. Den er... Lukker den bag mig, eller? Så det kan vi sagtens. Vi er mestre til så. Der er en skat. Please, a keycard. Det var en Minecraft chest, man. Da. Woo, en boo. Vi fandt en boo. Hvad vil der ske, hvis vi skyder de der targets der? Jeg tror lidt, at der vil ske det, at den der sådan bro, det måske åbner sig, eller der måske er sådan en sten, der rører op, eller der er en bro, der sinker sig. Der er ikke rigtig en bro, der ikke sinker sig. Jeg troede lige, det her, det var under jorden. Og så er der sådan, ja okay, jeg troede, jamen, det er fint nok. Okay, kan vi gøre det? Ja tak, man, bullseye. Woo! Okay, så den har vi åben. Hvad med den her? Piu! Er det bullseye? Det er bullseye igen, man. Jeg er total verdensmester. Okay, lad os prøve at komme op her. Ja. Okay, så vi skal have en nøgle derind til. Okay. Og så... Total bullseye! Woo! Ja tak! Woo! Der kommer en bro. Ja, der kommer en bro, man. Nice! Der er en kiste her. Der er en kiste her. Lad os se her. Op her, ja. Sådan der. Hvad er der? Der var nøglen. Så der er både en nøgle. Jeg ved ikke rigtigt, skal man sådan... Nej, man skal ikke... Skal man derovre først? Nej, man skal ikke derovre først. Man skal ikke derovre først. Hvorfor skulle man det? Så ind her, ja. Så er der et spørgsmålstegn. Ja. Fyr en pil igennem den der flamme i midten. Okay, og så skal vi light up torches. Så vi skal ligesom... Jeg sørger for, at der kommer ild i de her torches her med den. Så bare skyde igennem. Det er bare at skyde igennem. Nice. Sådan der. Ja, vi gør det. Hvad hvis man gør sådan der? Den ramte alligevel, mand. Så har vi fået en ny nøgle. Jeg tror lidt, den er ny nøgle. Jeg tror i hvert fald, det er en nøgle, ikke også? Fordi skattekist, dør med en lås på. Jeg tror, det er en nøgle. Er det en nøgle? Det var en nøgle. Vi fandt en meget creepy nøgle. Åh, nej.
bruge den til at åbne en kæmpe, eller den kæmpe store dør. Oj, det har vi sagtens gør. Det kan vi sagtens gøre, mand. Oj, jeg har dog lige et spørgsmål. Er der en måde, hvor jeg kan komme derop på... Kan man skyde dem her igen, eller hvad? Jeg kan godt lide min burpil. Oj, så det er den der dør, vi umiddelbart skal åbne. Den ser ret sådan ulækker ud, hvis jeg skal sådan sige det, ikke også? Åh nej, bliver bare suget ind nu. Okay, hvad mon der ligger i den sådan forude? Ja, det er ikke godt at vide i hvert fald. Okay. Aha. Vi kommer ind i et cirkulært rum. Det skulle ikke... Okay, den der... Ja, den går ned. Okay, jeg skulle lige så sige, det skulle ikke sådan undre mig, hvis det her, det var... Oj. En bossrum er i der. Okay, så det her, det er Kong Sten under. Okay, ja. Hvad man skal? Skal vi skyde ham? Vi skal skyde ham. Nej. Ja. Nej, jeg døde. Nej. Og så rører man ud. Nej, det er bare løgn, mand. Vi gør det bedre, det der. Vi kan 100% gøre det bedre, det der. Det er simpelthen ikke godt nok, det der, altså. Lad os prøve at komme hen. Ja, aha. Så hvis vi prøver at komme herind igen. Jeg kunne ikke helt sådan forstå, hvor de der hænder, de gik hen af, men det virker lidt som om, at det er sådan et ternet felt her, så går den sådan lidt hen ad vejen, eller sådan fra tern til tern, eller hvad man skal kalde det. Han er mega morgentur. Han er mega morgentur, det er det, der er vejen. Ved du hvad, din morgentur kyklobaner? Ja. Ja, vi gør det. Du når... Nej! Okay, så vi ramte ham, vi dræbte ham, men vi nåede at dø, så det galt åbenbart ikke. Vi har stadigvæk 5 liv tilbage, og jeg håber lidt, at de der 5 liv, det sådan kan hjælpe os. Jeg tror lidt, jeg har fundet løsningen til, hvordan jeg skal klare den her boss her. Okay. Så det bliver et skør, det er ligesom at stå her, og så når den kommer herind af, så skal vi stå der, og så vi så går rundt i den der siger, det har vi sagtens gør. Okay, man kan skyde med et spiu. Kan vi sådan... Kan vi dreje, hvor vi skyder hen? Er det så muligt? Vi kan skyde imens. Det var ikke meningen, jeg vil gøre en tur. Slap nu af, mester. Slap nu af. Ja. Kom nu. Ja tak. Om det var en nem bot. Det var tredje gang også. Nu græder han som en lille baby. Ej, hvor er det godt, mand. Ja, græs som lille baby, mand. Så lad være med at være så morgentur, mand. Hvad skal der ske? Den er ekstremt godt lavet, den her oppi. Det må jeg give dem. Eller give sådan dem eller ham, hende, der har lavet den her oppi her, mand. Okay, vi besejrer monstret godt klaret. Så lad os se, hvad for en skat, der venter os forud. Okay, lad os se det her. Det ser rimelig cool ud, det her sted her. Så lad os se, hvad for en skat venter sig. Boy. Er det en keycard? Det var keycardet! Alt det er bare for keycard! Det er lort. Ej, kadam. Hvor bliver vi nu taget hen? Vi kan ikke bare blive taget ud i ingenting. Åh nej. Beholder buen? Beholder vi buen? ja, vi går. I came in like a wrecking ball. Der har været Miley Cyrus over den her. Ja, det kan jeg godt love jer for. Lad os lige se her. Man kommer igennem her, jeg er bange for, at der kommer en eller anden kæmpe sten og sådan triller mig ned eller et eller andet. Vi kommer igennem her, kan vi ikke? Vi har jo keycard nu. Ja, aha. Så skulle vi den her vej. Keycard. Duk. Så lad os se her. Der er... kan man komme der? Jeg tror ikke, man kommer der. Nej! Jeg fik et chok, mand! Hvad skal der ske? Hvad er det for noget? Er det sådan? Det er sådan, at man skal hoppe på dem! Wow! Det havde jeg ikke forventet. Vanvittigt alligevel, jo. Vi skal flip den lever der, eller lever. Nice. Nu starter toget. Men jeg ved ikke rigtig, vi har jo ikke rigtig lavet bankheist endnu. Det skete bare ikke. Ej. Men nu kommer vi ud derfra i det mindste. Så lad os se her. Så toget. Kan vi komme ind?
Ej, der er koala kola. Koala kola. Koala kola. Koala. Koala. Kan vi sådan lave sådan en dobbelt en? Bare lige så. Jeg skal have masser af cola. Ved du hvad? Det er ligesom, når man handler i Tyskland. Man skal have masser af cola. Det, man får ikke nok cola, men der skal bare pumme. Slap af, der er mange, mand. Okay. Sådan er. Ja. Okay, vi teleporter bare ind. Det vil også blive nok, tænker jeg. Mhm. Tut tut. Nu kører toget. Men hvor kører det hen? Åh nej, vi smadrede plankerne, mand. Åh nej. Øj, vi gør det. Vi gør det. Åh. Okay. Åh nej, det der. Ja, det her, det var en dårlig idé. Lad os håbe, vi overlever. Ja, det kan jeg da love dig for. Åh nej. Åh nej, hvad sker der? Hvad sker der? Et dødning hoved. Er der sådan en Roblox-stems? Øj, det her kunne være sådan et fedt sted, hvor der var sådan en Roblox-ikon der. Nice. Øj, så der er sådan en... Et skelethoved her. Kan vi skyde på dig? Åh! Oh! Åh, oh, chok jeg fik, mand. Jeg ved ikke rigtig, om jeg tør... Jeg ved ikke rigtig, om jeg tør gå derinde nu. Okay, vi gør det. Vi gør det. Åh nej. Hvorfor skulle den der dør også lige åbne sådan der, mand? Med flagermus og alt muligt. Ej, hvor er det creepy. Det er et piratskib. Oj, der er lige sådan... Ved du nej. Nej, vi tager den ikke. Vi tager den ikke. Arr, jeg er den flyvende hollænder. Jeg har sådan mistet mit skibsror. Kan du finde det? Okay. Du kan sådan bruge mit magiske timeglas til hvad? Hvad var jeg ved Gurens magiske timeglas til? Okay, det så jeg ikke. Jeg nåede ikke læse, hvad vi brugte det magiske timeglas til. Vi kan bruge det til at... Hvad? Vi kan bruge det til at komme til... Hvad er det, vi bruger det til? I see. Okay, jeg har fanget mig selv. Har jeg ikke lige fanget mig selv? Jo. Nej, vent. Nej. Så teamklassene, de gør... Hvad er det, de gør? De sådan gendanner tingene til deres sådan oprindelige... Sådan position eller oprindelige sådan... bygningsmåde. Vi kan ikke komme derhen. Vi mangler en nøgle. Jeg ved ikke. Hvordan? Hallo? Hvordan havde du tænkt mig, at jeg skulle komme derop? Okay, så lad os lige prøve igen. Lad os lige prøve endnu en gang. Ja, op her. Ja, op. Vi har ikke kommet op her, mand. Eller hvad? Det kan vi ikke. Det er no-go på den der. Det er nej herfra. Vi kan ikke komme derop. Okay, så jeg tror lige, vi er nødt til at dø igen. Fordi jeg tror, vi skal tilbage have det timeglas. Hvis vi nu tager det her timeglas, restore alt det andet derovre, så... Ved hvad, det skal vi lige prøve. Har alt det herovre så også restoret sig selv? Ja, det har så. Okay, så hvis vi tager... Vent, der var en plant der... Okay. Der var en plant deroppe før, men jeg ved heller ikke, hvad vi skulle derhen. Okay. Så vi skal på en måde have fundet en vej op. Hvordan kommer vi op her vej? Kan vi sådan bruge den? Nej, vi kan ikke bruge den igen. Jeg tror, jeg har en idé. Ja, her. Ja. Og jeg tænkte nok, det lignede vejens mand. Nice. Og over her, ja. Aha. Kom der. Vi har 10 sekunder. Ja. Woo. Vi fik en nøgle. Og det må være noget hernede selv, hva'? Nej, jeg har ikke lyst til at gå ned i en krypt, mand. Nej, vi er nødt til at gøre det. Okay, så vi er nede i en krypt, hvor der er totalt... Hvor der er totalt farlige spikes og alt muligt spikes. Der var en løv. Halløj, som mig, mester. Hvad hedder du? Okay, her er ham der, han er brandfarlig. Ja, det er han også. Han er brandfarlig, tror den. Ej, hvad er det dumt, mand? Okay, sådan er... Ja. Og I har fundet skibsroret. Hvad får vi det? Vi fandt skibsroret tilbage til den flyvende hollænder. Det gør vi godt. Ja. Op her. Over her. Okay, så vi klarer det faktisk... Jeg skulle lige til at sige, vi klarer det faktisk okay, men så faldt jeg ned, mand. Ej, hvor er det dumt, mand. Det var sådan nogle ting, hvor man bare tænker... Ej, det kunne ikke have været bedre timet, Torten, altså. Okay, så halløj som dig. Ej, du fandt mit roer. Hop på mit skib. Det skal nok. Da. Hvor er din kaptajnshytte?
pyfer, det lugter på de skib. Det må jeg nok ærligt erkende. Okay, så lige nu så sejler vi med den flyvende hollænder på en skib. Jeg aner ikke rigtig, hvor han er henne på skibet, men han er der umiddelbart. Han er der et eller andet sted. Han må være der et eller andet sted. Vi står bare og... Og så... What? What? Vi kan flyve sådan sidelæns, eller sådan lodret. Vi kan flyve lodret. Vi kan sådan sejle lodret. Hvad skal der ske, mand? Hvad er det for et sejt skib, altså? Det. Ej, hvor er det cool. Det er altså mega cool op i det her, mand. Ej. Den er i hvert fald over top 5 op i, og jeg har prøvet at spille. Arr, det er det så langt, som jeg kommer til at tage dig. Held og lykke. Jo tak, det var det så lidt. Eller, bare så lidt. Det ved jeg ikke rigtigt, om det var, vel? Men det, jo tak, tak for det. Okay, så vi skal, okay, så vi skal over her, ja. Op her, over her. Jeg vil lige i hvert fald ned. Okay, vi gør det. Vi gør det. Ja. Og sådan der, tror jeg. Ja, har vi gjort det? Og jeg troede lige, at det der, det måske vil komme ind af. Oj, så der er en hule her, Nart. Vi er stadig ikke særlig meget sådan. Der er stadig ikke særlig meget sådan. Kan vi bare komme igennem her? Okay, der er stadig ikke særlig meget sådan, hvad skal man kalde det? Bankheist over det, men jeg glæder mig til den part. Den kommer sikkert nu. Se på den der digger, den digger, det er sådan en grav, sådan en kæmpe bruger gravemaskine-agtig noget, aner ikke hvad det er, vel? Men en kæmpe bruger gravemaskine, okay, hvor er det på vej hen? Vi har stadig vores bule, eller bule, vi har stadig vores bue, hedder det. Ah, ej, hvor cool. Øj, det der, det må være banken. Ja, yeah! prøv lige at se, mand. Prøv lige at se. Vi er inde, så lad os tage til vaulten. Kan vi sådan skyde den der? Piu. Nej, det kan vi ikke. Øj, der er et ladder her, eller en stige. Øj, den må herover. Den må 100p herover, mand. Man kan ikke bare komme igennem, eller hvad? Nej, det kan man ikke. Den siger, Torten, du er ikke politimand. Du er ikke bankdame. Eller... om det der, det var tæt på. Du er ikke bankmand eller bankdame. Du er ikke politimand eller politidame. Det er bare sådan, nope. Øj, sådan der, ja. Og her. Go. Ja. Boy. Jeg vil helst ikke have switchet sådan hårbunden, eller hvad man kalder det. Okay, her virker shift lock rigtig, rigtig godt. Fordi der kan vi bare gå sidelæns, jo. Ja. Boy. Sådan der, ja. Okay, vi gør det. Prøv lige at se. Oj. Hej. Nu har vi åbnet ind. Nice. Så vil jeg bare, og så åbner vi lige bankboksen. Jeg får et chok hver gang, der bare popper et eller andet i hovedet på mig, men hvad skal der ske, mand? Nej, okay. Der blev vi zappet. Det er, jeg kan godt love dig for, der blev vi godt gør det. Vi gør det, ja. Næ. Løb, Torten! Løb! Okay, sådan der, ja. Løb! Men det var en dårlig idé, var det ikke? Nej, det var faktisk en okay idé, Torten. Okay, sådan her, ja. Så hvor langt går den hen? Den går... Der hen til. Okay. Hvad er det her? Det er det sådan en ting, der går rundt og rundt og rundt. Jeg ved ikke rigtig... Skal vi gå her? Jeg føler bare, at jeg gerne vil prøve... Ved hvad, vi prøver at gå derovre. Vi gør det. 3, 2, 1. Go. Nej, det gør vi ikke. Den er alt for hurtigt. Det er tæt på, mand. Okay. Hvad er det så, vi skal? Så skal vi... Kan vi komme herind? Vi har brug for noget dynamit. Oj! Så lad os lige se her. Han har simpelthen droppet noget ned i ventilatorskakten. Det må være herhen så. Ja, mand. Oj, sådan der. Ja. Aha. Sådan der. Ja. Og så tror jeg, vi skal gå samme vej rundt, som denne her laser, den ligesom peger. Fordi så får vi mest muligt sådan løbeafstand at gå på. Okay, vi er lige nødt til at gå ind her. Vi er lige nødt til at gå ind her. Og go! Go, Torten! Hurtigere! Hyp! Eller... hvad man nu siger? Boy! Vi gør det? Ja tak, mand. Og hvad er det her? Man kunne have slået den fra, mand. Det er bare løgn, mand. Boy. Ja, okay. Oj, monetas, mand. Det må være den flyvende hollænders monetas, fordi de der, de er godt nok selvlysende. Og så nu er vi nødt til at collecte alt det guld og monetas og tingeltangel, vi kan. Jamen, det gør vi da. Vi skal vist have 26 dele, det kan vi sagtens gøre. Over her, ja.
over der, monitors der, og monitors her, ja. Og så er der nogle monitors på den her, ja da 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 da. Og nogle monitors på den her, ja da da da. Så mangler vi en. Oj! Ja. Åh nej. Alarmen er gået i gang! Hvordan kommer vi udefra? Skal vi bare sådan... Skal vi sådan ud igennem sådan for... Oj! Hvis jeg røde en bank... Vil jeg bare lige påveje. Hvis jeg røde en bank, så vil jeg i hvert fald ikke gå ud af samme dør, som jeg kom ind. Det vil sige fordøren. Jeg vil nok heller ikke komme ind af fordøren, hvis jeg... Ja, okay. Vi er så heller ikke kommet ind af fordøren. Ved hvad? Vi gør det. Vi går ned her, og så er der bare ud igen. Eller hvad? Eller ud af fordøren. Vi går ud af fordøren. Okay, jamen det er så... Åh, nej. Åh, nej, der er politi og helikopter og alt det der, men... Åh, nej. Halløj, semester. Du undslipper aldrig nogensinde det her område. Det kan jeg godt lov så for dig. Hænderne op i vejr, eller du sådan... Jeg ved ikke, død eller et eller andet. Hallo, kan vi sådan komme væk, eller... Åh, nej, bed om det ikke er gået stykker her. Det må ikke være gået stykker her. Kunne vi eventuelt prøve sådan at reset vores karakter? Det kan være, det hjælper. Nej, jeg vil ikke købe sådan masser af liv. Okay, så ved jeg ikke rigtigt, om den sådan er gået stykker her. Jeg har simpelthen gennemført op i endnu en gang her til det her punkt her. Og jeg kan stadig ikke komme videre, så jeg ved ikke rigtigt, om der er noget galt med op i en. Jeg har i hvert fald brugt sådan igen sådan 20 minutter på at nå til det her punkt her. Og som I kan sige endnu en gang, så går den ikke videre end hertil. Så det er selvfølgelig lidt beklageligt. Jeg ved tilfældigvis, der er mere end bare det her. Der er nemlig sådan, at man skal undslippe fængslet bagefter. Men det kan jeg desværre ikke komme til, fordi det er anden gang, jeg prøver sådan at gennemføre den her oppe her. Nå til det her punkt, der er ikke også. Og jeg har ikke rigtig lyst til at prøve en tredje gang nu, hvor den ikke virkede. Så det var lidt noget øv, i hvert fald. Det er lidt noget øv, men hvis det er sådan, I tænker, I gerne selv prøve den oppe her, så er der selvfølgelig et link til nede i beskrivelsen. Udover det, så er der selvfølgelig stadigvæk link til Comkeen video også. Og så må jeg sige tusind tak, fordi I så med i dag. Det havde været en kæmpe fornøjelse, fordi I så med. Og så ses vi næste gang, vi er dag, det er Tonskald. Bye!